Fanden laver I her? Hej og velkommen til dag 366, må det så være. Vi er lige ude og gå en tur her i slap af, du slår mig. Jamen, man skal have store armbevægelser. Det har jeg lært fra Albert. Så vi er på vej her i går lige en tur i Nyborg. Vi er oppe af her? Ja. Så det virker, som vi godt kan lide hinanden. Det er lidt akavet her, er det ikke? Siden i sidste sommer her på den her kanal her, der er der ikke sket så meget. Jeg tror muligvis, jeg har fået en hæmoride. Men det skal jeg nok til lægen lige at få tjekket. Så det er egentlig... Ja. Hvad fanden er det, der er på? Nej, det er sgu da ikke harpix, det der. Det er plastik, det der. Hvad fanden er det, der er ude med? Ja, det er pap. Det er sådan, man vlogger. Prøv at hoppe ned i det. Du må sgu da være... Jeg vil bare kravle ind der. Ja, ej, stop. Fuck, jeg bliver beskrækket. Det er altid rart, når man er ude og gå her på Kallehistien i Nyborg, at der var lige pludselig begyndt at lugte af afføring på grund af en kloak eller et eller andet. Det er ikke der har slået en skid af det. Måske ikke. Så har vi lige bestilt noget bord inde med noget Kings, noget Susans. Så nu går vi lige op og... Jeg skal lige op og slappe af i baneren. Det var jo hårdt at gå så langt. Det var ikke engang særlig langt. Så der går vi op og slapper af nu. Så klokken er lige nu 5, og jeg ligger bare og slapper af i baneren. Vi havde bestilt bord her klokken 6? Jo. Så venter egentlig bare på, at jeg kan komme ned og få noget af, for hold kæft, jeg er sulten nu, mand. Så skulle vi nok have taget den klokken 17 hold i stedet for. Der er saltvand. Den er mega svær at finde det. Det kan ikke gå for mig. Jeg må undskylde, hvis jeg har sovs i hele hovedet. Jeg er lige blevet færdig med at spise. Og så har de åbenbart kun mod et andet kort, så nu skal man op og hæve. Østers, det er fandme ikke min sag, og jeg fandt også ud af, at jeg kom til at tygge noget af skallen af, så jeg skal måske lære at spise det ordentligt, men jeg skal slet ikke lære at spise det lort. Tak. Sådan, nu har vi været nede at spise. Nu skal jeg ud og føde et barn ude på toilettet, og så skal jeg redigere Minecraft-videoer bagefter. Det er bare livet! Så er jeg færdig med den første video, og imens den er i gang med at rendere ud, blive gemt ud, så jeg kan lægge den op, så går vi lige i Netto, uden at blive kørt ned, så godt som muligt. Det er fandme været fuld. Skal vi bare hjem og suge den flaske i og svære os at sove? Sådan, så har jeg sat den sidste video til at rendere ud. Den er i gang med nu, og ja, så når den er renderet ud, så skal jeg lige lægge den op. Og så er jeg færdig med arbejde for i dag. Jeg følger lige redigere den her vlog her. Jeg har faktisk, jeg tror jeg har prøvet, imens de her 3 måneders tid, som snart er 4 måneder, hvor jeg ikke... Kan du skrue lidt ned? Nej, jeg snakker til en anden, der spiller højt musik. De 3-4 måneder, hvor jeg ikke har vlogget, der hvad hedder det, har jeg faktisk, jeg tror jeg har lavet 4 vlogs, hvor jeg har prøvet på, hvor jeg har filmet dem og det hele, og været geniale, og så har jeg bare ikke sådan rigtig fået mig sammen til at redigere den, så nu har jeg sagt til mig selv, den her vlog, jeg laver nu, lige meget om jeg ikke har sådan lavet sådan en sindssyg dag, så skal den bare op, så det vil jeg få gjort nu, og være sikker på, at den kommer op. Nu håber jeg på, at jeg får den redigeret, ellers så ser jeg den aldrig, så hvis I har... Okay, det er meta. Stand by me. Jeg tror, jeg slutter vloggen for i dag nu. Jeg har lige fået lidt rødvin. Jeg kan godt se lidt.
Så husk at abonnere, husk at like, og så håber jeg, I kan lide, at ja, jeg prøver at stille og roligt igen og lave nogle videoer på den her kanal. Hvis I har nogle spørgsmål til mig, så kan I bare stille dem ned i kommentarfeltet, og så ses vi i morgen. Vi ses. Hej hej.